hvor vi skal finde ud af, hvordan bliver det lavet. Og i dag, der skal vi finde ud af, hvordan de laver bolsjerne. Den opskriften på bolsjerne. Ja, det er sukker, druesukker og vand. Og så skal det så op og koge, og så tager man noget af. Til 162 grader. Og så tager vi så af. Hvordan gør I den grøn, eller? Nå, det er noget farve. Vi tager noget farvestof. Og så er der noget smag og sådan der. Jeg har faktisk prøvet at lave bolsjerne. Det var sjovt. Så sprøjter man sådan noget citronsyre. Hvis det er frugtbolle. Hvis det er frugtbolle, så kan man vælge alle mulige. Tutti frutti, kaffe, cola, alt muligt. Ananas. Man laver ikke bare tutti frutti. Det er der mange, der har lavet. Ja, det er der mange. Okay. Hvad skal jeg tage? Kommer til julegården i skotsværelsen. Kan du godt lide Lars? Kan du godt lide Lars? Kan du godt lide Lars? Her så. Og gøre bolden med. Massen sko. Ja, lave bolden med sko. Og så putte de frugtfarve i nu, tror jeg. Og så ja. Ja. Lidt noget overskueligt noget, men det lykkedes. Og I fortæller først, hvad er jeres bolsje? Mit er salmiakjob. Og mit er også salmiak. Og mit er vist fersken og basilik. Fersken og mit er salmiak. Derfor lad os smage på det. Det vil gøre. Det kan jeg godt lide. Det er lige videre. Hvad siger du, Ej? Så skynd jer til bolsjeværkstedet. Hvad siger du, Ej? Julegården. Ej, hvor meget? Bedømmelse fra 1 til 6. 1 til 6. 5. 5 her. Også 5 herfra. 5. Det var nogle gode anmeldelser. Se med i næste afsnit.